I jagten på det nye kuld er fem tidligere paradisoer rejst land og rige rundt for at finde nye lækre deltagere til den kommende sæson af Paradise Hotel. Og det går ikke stille for sig. Folk er helt vilde med Paradise her i Aarhus. Ham der skal hjerten ind og finde på Facebook. Han var røvlækker. Det er fandme godt. Altså, folk der ikke kender mig, de kan godt kende mig. Følg jagten på de bedste kandidater eksklusivt fra den 17. februar på TV3 Play.